Jeg stod i en situation, hvor jeg ikke havde flere piller tilbage. Og jeg kan huske, at jeg falder om. Jeg følte, at det var verdens undergang. Freja har været afhængig af opioidpiller. De her præparater, de er jo i familie med heroin. Pillerne, hun tog, hedder Dolol. De bedøver og smertelindrer, og de er stærkt vanedannende. Og nu bliver de solgt som stoffer. Det bliver købt på gadeplan. Hvis du har numrene, har det sociale medier, så er det meget nemt at få fat på. I den her video fortæller Freja sin historie, og vi undersøger, hvor nemt det er at finde frem til de ulovlige piller. Det virker til, at man skaffer Dolol gennem folk, man kender, eller på sociale medier. Så jeg har oprettet en ny profil på Snapchat for at se, om jeg kan skaffe Dolol der. Når jeg skriver nogle specifikke ord, så kommer der lidt forskellige profiler frem, der virker til, at de sælger f.eks. Dolol. Så dem tilføjer jeg nu. Jeg sender en besked til 7 Snapchat-brugere. Så må vi se, om de svarer. 17-årige Freja, som vi kalder hende, da hun ønsker at være anonym, havde ikke taget stoffer, før hun blev introduceret for Dolol. Det var et frikvarter, jeg startede med det. Det var meget normalt, fordi det var det, folk gjorde det til. Altså, jeg følte ikke, det var noget stof. Så jeg prøvede at tage en halv, bare for sjov. Og jeg kunne faktisk ikke mærke noget. Så jeg tog en halv mere. Dolol er en opioidpille. Opioider bedøver centralnervesystemet. Det kan give en fornemmelse af afslappethed, rolig vejrtrækning og en følelse, der minder om eufori. Der findes forskellige slags opioider, og det er forskelligt, hvor stærke de er. I den stærke ende er oxycodon, heroin og fentanyl. Kroppen vender sig hurtigt til opioider, og de er meget vanedannende. Det er ulovligt at have Dololpiller uden en recept. Det var bare sådan meget dejligt. Og så behøvede jeg ikke at tænke over, hvad andre tænker om en. Og hvis nu at jeg fik stillet høje krav i skolen og sådan, kunne jeg måske godt turde sige noget eller måske fremlægge. Altså jeg troede jo ikke, at jeg kunne blive afhængig af noget. Men jeg stod jo i tilbud. 9 minutter efter jeg har sendt de første beskeder på Snapchat, får jeg et svar. Der er en, der lige har sendt en besked. Der står, hvad så? Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg skriver og spørger, om vedkommende har Dolol. I løbet af de næste timer kommer der flere svar. Misbrugseksperter fortæller, at der er flere og flere under 18 år, der bruger opioidpiller som stof. Det her er stedet, hvor unge i Greve kan komme, hvis de er afhængige af Dolol og andre opioidpiller. Det er herfra, de har advaret om stigningen i forbruget af Dolol, og om at dem, der tager det, ikke ved, hvor afhængighedsskabende det er, før det er for sent. Der kommer nogle unge herned, som jeg tænker, vi aldrig nogensinde ville have set ellers, men på grund af det her stof, så ender de i en afhængighed. I starten af 2023 er 25% af dem, der kommer her på misbrugscenteret, i behandling for dololafhængighed. De siger, det er en rigtig god fornemmelse at have den der ro, hvor man bare ikke behøver at tænke på noget. Det er så nemt at starte, men det er virkelig hårdt. Frejas pilleforbrug eskalerede over et år, og til sidst tog hun 4 dololpiller om dagen. Det blev til 800 mg i alt. Og det er mere end 5 gange så meget, som man anbefaler at tage mod stærke smerter. Der var et tidspunkt, hvor jeg ikke havde flere piller tilbage. Og jeg anede ikke, hvad jeg skulle gøre. Det var abstinens, så jeg følte, at det var verdens undergang. Folk svedeture. Dine hænder, de bliver fugtige i klamme. Jeg gik i bad om natten 4 gange i iskoldt vand. Men jeg kan huske, at jeg falder om. Jeg tror, at min krop gik i chok over, at jeg lige pludselig ikke havde de der piller. Freja droppede ud af skolen og forsøgte at trappe ud af sit misbrug. Det var forfærdeligt, så det var ikke dage, det var ikke uger, det var måneder. Jeg følte bare, alt var sådan krone. Hvis jeg kunne spole tiden tilbage, så havde jeg ikke gjort det. Og ønsker det engang for min værste fjende, det der. Man kan jo få tryk på det, hvor som helst. I Sverige har opioider skabt voldsomme problemer her i byen Karlshamn. Vem som helst i mit kompis hæng kan få tag på det. Vil man, altså har det, så går det sikkert for det. Her er det særligt opioidpillen Oxycontin, der er i omløb.
Og siden 2016 er misbruget i byen kun blevet værre og værre. Og vi kommer ikke kunne stoppe det selv, utan hele samfundet får hjælpe til. Karlshamn by har ca. 13.500 indbyggere. I starten af 2023 er vurderingen, at ca. 100 personer er blevet misbrugere af pillerne. Er det vanligt, at folk lykkes tage sig ud misbruget? Skal jeg være helt ærlig, kender jeg nogen til en enda. Det er næsten til umuligt, og det har hent et flertal gange, at vi har påtræffet de her personer, sen afledet. Ifølge eksperterne og oplysninger fra Sundheds- og Toldstyrelsen bliver pillerne ikke solgt som rester fra recepter mod smerter. De er derimod med stor sandsynlighed importeret af organiseret kriminelle. Vi har jo mærket under flere års tid en stærkt økende indførsel af de her præparater. Kommunen i byen har opgivet at gøre noget ved problemerne nu og her, og sat sig i stedet på at forebygge. Jeg kan høre med dem, jeg har haft samtaler med, at når man spørger dem sådan, er det sådan kendt blandt, ja, ligesom de siger her på gymnasiet også, ja, alle kender til det, alle kan få fat i det. Okay, lad os lige gøre status. Der er kommet en del nye venner, kan jeg se. Jeg tilføjede knap 30 Snapchat-brugere, som på den ene eller anden måde indikerede, at de solgte Dolol eller piller. Nyt at få tilbage, slog til. På et døgn er jeg blevet tilbudt at købe Dolol fra 4 Snapchat-brugere. Jeg kan selvfølgelig ikke være sikker på, at de vil sælge de her Dolol-piller til mig, men det tyder det altså på. Jeg stopper dog her og kommer ikke til at købe noget af dem. Vi ved ikke særlig meget om det. Midt- og Vestjyllands politi har ikke modtaget nogen anmeldelser om Dolol-piller. De er opmærksomme på, at der foregår salg af stoffer på sociale medier som Snapchat. Vi appellerer til, at unge og forældre, som kommer det her til kendskab, at de kontakter os. En talsperson fra Snapchat fortæller til os, at de kan blive opmærksom på stofsalg og køb på to måder. Enten gennem machine learning, der opsporer billeder af stoffer, eller når brugere rapporterer indhold. Sundhedsministeren og flere ordfører vil have stoppet udviklingen i brugen af opioidpiller som stoffer. Det kan du læse mere om på tv2kosmopol.dk. Jeg har lagt et link i beskrivelsen. Tak fordi du ser med, og husk gerne at abonnere på vores kanal. Lad os lige tage. Her kan du finde den her video, hvor vi er med i et fikserum i København. Nu har jeg ramt.